se den. Ah, den er dejlig. Hvad er det? 55 cm eller sådan noget? Nej. Nu er du lige på film, hvis det er okay. Det er en tro kopi af den, jeg fik i går. Den er faktisk lidt større, den der. Det er jo 2,5 mindst. Kan jeg lokke dig til lige at knipse den? Først kast, ikke? Når man lige sætter en ny flue på. Så. Ja, jeg havde rigtig godt håb på slash til det, men... det der billede, det bliver godt. Faktisk gør vi lige sådan her, så vi får lidt mere størrelse med. Og så med farmand i baggrunden. Super, fantastisk. Bare lige så man har lidt. Man skal have lidt at blære sig med.